Fuck, jeg skal have den forkerte, mand. Hun er ikke tilfreds. Hej og velkommen til. Vi har nogle, undskyld larmen, men Vevo dieselheateren er lige ved at gå helt amok. Jeg glemte lige at få den startet, inden jeg gik ud, så den kører lige fuld skrald, og jamen, tiden står ikke altid stille, så man kan vente på, at det bliver varmt, og det holder op med at larme hænge. Så I får lige lidt larm i dag. Jeg kan også godt lige prøve at se, om jeg kan lige finde lidt ned. Hvordan der. Så må vi se, om den larmer vender. Nå. Videoen i dag kommer til at handle om udhængsbrædder. Vi har en udhængsbrædder ude på forsiden af huset, som den er pænt rådden. Vi har haft nogle andre steder også, som bare lige er løseligt blevet lappet. Fordi at når man har hul ind der, og vi har jo skjult tagrender, så det er lidt noget lort. På et tidspunkt skal jeg lave det om os. Men dengang det blev lavet, det var the bomb, så det er det ikke mere. Fordi det kan jeg lige så godt sige. Men det afskrækte os ikke fra at købe huset, så vi købte det alligevel, så vi kan altid lave det om. Men den er pilråden. Jeg har en stump her, og det værste er, at den er lidt bredere end den, der er derude nu. Den, der er ude nu, den er 7 cm heri. Og jeg har det her stump her, så det tænker jeg egentlig, jeg vil genbruge og så lige modernisere lidt, så vi kan bruge det derude til. Så det stykke her derude, den er 7 cm, og den her, den er 9,2. Så vi skal lige have skåret 2,2 cm af. Så den skal vi have skåret til, og så skal vi have lavet not i. Så vi skal simpelthen lige have fræst en streg ned her, så vi har mulighed for at få færen ned i. Færen, det er den her tynde streg her, der sidder her. Det er tungen på den. Så vi skal lige have fræst den ned i. Og så har jeg været ude og købe sådan en her. Og så kan man sætte den på her. Så sætter vi simpelthen bare vores overfaser på den. Og så kører vi den. Den er faktisk købt fra Temu. Så det er også sådan lidt en prøve at se. Er det noget, der duer? Eller er det noget, der ikke duer? Det kommer an på en prøve i hvert fald. Og spørgsmålet er så, om jeg har for dybt med den der, til at den kan klare det hele på en gang. Og vi prøver. Fik vi nu på. Så vi håber, det er nok. Det siger, så skal jeg det her bagstykke her i.
det her stykke, det skærer jeg af. Så kan jeg bare lige lægge det op til, og så som det faste ude. Så fik vi skåret den her til. Så skal jeg lige se, om jeg har en rød mørker her. Det har jeg. Og så skal vi egentlig bare have den til at passe med den her op. I kan også se, at der er kommet et hul her. Et lille bitte hul. Og det her det er også lidt røden, så det fjerner vi også lige en lille smule af. Men det vi skal have den her til at gå derop. Derhen til. Ish. Den er lidt rød. På. Okay, så nu mens jeg har jer her, så bliver jeg nødt til at skære noget af den her, fordi at den passede ikke op i. Fuck, jeg skar af den forkerte, mand. Nej, jeg skal også skåre af den der.
Der bliver det endnu mere spændende, fordi så er der ingenting, der dækker her. Jeg tror, det bliver sådan der indtil videre. Fruen er ikke tilfreds. Men det bliver sådan lige indtil videre. Det er bedre end det var før. Er vi ikke enige om det? Hullet er dækket til i hvert fald. Så vi kunne ikke komme ind igen. Nå. Det blev ikke verdens bedste afsluttede opgave, så det er en ommer, så jeg må lave den om, men lige indtil videre, så holder vi i hvert fald husmoren ude. Så, men jeg er sikker på, at når jeg så får lavet den næste igen, så bliver det godt. Fruen er ikke tilfreds, så jeg laver en ommer her, men lige nu der bliver den dækket ind sådan der, og så laver vi en ny. Men når alt kommer til alt, så er det vigtigt, at jeg får lavet det der om igen. Men nogle gange, så er man lidt for hurtig og tænker, at man skærer det rigtige sted, og det gjorde man ikke. Men generelt set, helt fra starten af, så var brættet heller ikke rigtigt. Og det vigtigste lige nu, det er bare at få lukket, og så må vi lave den om på et andet tidspunkt. Og der kommer selvfølgelig også en video herfra jo. Så det tænker jeg egentlig, så er det egentlig bare oprydning tilbage indenfor. Og så er jeg sikker på, at det bliver en meget morsom video, og det bliver med kameramanden på. Kvinde, undskyld. Og det skal nok blive sjovt, så vi snakkes ved. Kan I holde jer munter? Vi ses i næste video. Hej. Fuck, jeg skal have den forkerte, mand. Nej, jeg skal også have den der. Så vi lægger lige den her væk. Ja, det er også med. Bare lige stoppe indtil videre, skat. Jeg tager den bare med. Leger bare kameramand. Eller kamerakvinde. Nej, den er knækket, skat. Den er knækket herovre. Ja, det ved jeg godt. Fruen er ikke tilfreds. Men det bliver sådan lige indtil videre. Det lægger du ikke mærke til. Gør du? Jeg gør. Men det, jeg skal bare have købt en ny en. Lige nu bliver jeg nødt til at have den sådan der. Okay. Men en fin video er det. Er det nu også det? Nå, det er ikke langt nok. Har du ikke lange skruer tilbage? Nu skal du huske på, at det er mig, der redigerer videoerne, så det her, det kan jeg godt klippe ud. Oprydning er meget vigtigt. For man skal ikke gøre fruen utilfreds 2 gange på en dag. Det er noget, det pikker. Det er mig. Der. Der var ikke kun én, der var flere. Nej. Polske anøjle. Ej, du skal bare ikke være min kameramand, det skal du bare ikke. Hvad for noget? Du skal ikke være min kameramand. Altså den sejeste kameramand. Måske lidt ustabil, men